Hvem? Hvad? I er nogle snøvlehoveder. Hvad betyder det? Snøvlehoveder stammer fra det franske ord snøvlemaison, som betyder en natmad. Og vikingernes ord øvlehoved, som betyder rynkede kinder. Ordet beskriver en person, som sidder på en sandwich i mørke. Selvfølgelig aner jeg det ikke, Makker. Du ved, hvordan jeg bruger et leksikon. Et snøvlehoved er en, som altid undgår sine pligter ved at gøre noget andet i stedet for. Det er jo latterligt. Gumball, du er så stort et snøvlehoved, at du var 4 år, før du kunne sige din første sætning. Og den sætning var endda, jeg gør det i morgen. Hør, jeg tager ud og handler og er tilbage 5, og så har affaldsposen bare været væk. Udmærket! Vi skal vise dig, vi ikke er støvlehoveder! Du mener altså, at du ikke har et hoved, der er formet som en støvle? Snifte, uler! Det hedder snøvlehoveder. Du er sådan et selvfedshoved. Hey, hold så op med det pjat og gå ud med affaldet, medmindre I har lyst til at møde Termorminatoren. Jeg er tilbage ved 5-tiden. Bare rolig, mor. Vi gør det med det samme. Skulle vi ikke gå ud med affaldet? Øjeblik, jeg skal lige brokke mig over det på Elmore Plus først. OMG, jeg må smutte, skal ud med affaldsposen. SMH. Marker, du stadig affald korrekt? Nå ja. Hvad med nogle små smiley'er? Skal jeg tilføje YOLO? Hvad? Nej, Marker, hvor er din selvrespekt? Bare skriv hashtag swag. Nå, okay. Nå, lad os få det gjort. Vent, lad os lige tjekke, om der ellers sker noget spændende på Elmore Plus. Okay, men hurtigt. Hvad? Marker, vi har kun været på Elmore Plus i et sekund, og der er allerede gået en halv time. Lad mig prøve. Marker, Elmore Plus er virkelig en tidsrøver af dimensioner. Det er alt for farligt. Når vi er færdige, har vi flere rynker end en tå efter et bad. Vi må smutte nu! Ser ud som en filmstjernes far. Hvad med mig? Fantastisk, som en flot lædersko. Sejt. Hey, se lige. Ikke dårligt. Hvad laver du? Jeg øver mig på at moonwalke. Sådan moonwalker man ikke. Se godt efter. Marker, du bryder lejens regler og loven om tyngdekraft. Hvad? Jeg kan ikke høre dig. I rummet kan ingen høre dig skrige. Og i rummet kan ingen trække vejret uden en hjelm. Ikke så sjovt, som jeg troede, det ville være. Jeg tror, jeg har mistet appetitten. Hvad laver du? Jeg er på skattejagt. Marker, der er ikke noget spændende dernede. Nå, ikke? Den chokolade bare er så gammel, at den må være blevet til ostechokolade. Smid den dog væk! Er du sindssyg? Ostechokolade er to af mine yndlingsting. Stop det! Du kan tydeligvis ikke lide det! Min krop må bare lære at kunne lide det!